op og siger, fedt, velkommen til kontortid. Nu er jo, ja, det er jo den her lidt simple ting, synes jeg, som fik meget ros, da det var et forslag. Jeg vil bare gerne give folk mulighed for at logge på, høre, hvad der er sket de sidste uger, hvad vi har lavet i bestyrelsen, og så med mulighed for, at I kan spørge om ting og sager. Og det har været endnu en mega sjov uge som formand inde. Nu kigger jeg sådan set i min kalender her, fordi faktisk er sket ret meget. Vi mødtes sidste gang den sidste dag i juli. Og dagen efter, så var jeg forbi Danmark. Danmark er jo det anden eller tredje største specialforbund i Danmarks Idrætsforbund. De hedder jo Gymnastikforeningen eller et eller andet. De har i hvert fald skiftet navn siden. De er gået tilbage under corona. De har 180.000 medlemmer, alle der laver gymnastik. Det er et kæmpe forbund, og Anders, der sidder som formand, han havde inviteret til sådan et kaffemøde. Nu er du en ny idrættens hus. Og det var, var rigtig, rigtig sjovt at møde en anden ung formand, som godt nok har været det. Han var næstformand før, været i Gymnastikforbundet i mange år. Og så er der nogle ting, når man som mig skal træde ind i nogle sko, der måske er lidt for store, som faktisk som formand, hvor jeg har personaleansvar, og jeg har ansvar for at få en arbejdsplads til at fungere, så det er jo rigtig skægt, at der så er nogen, der bliver mentorer. Og det tror jeg faktisk, sådan som Anders kommer til at blive, fordi han var meget, altså det er sikkert også noget med kemi, man har og sådan nogle ting, men også, han var også meget direkte, fordi han selv skulle træde ind i de der formandssko for lidt for nylig. Ikke? Men ikke kun det. På det her, nu skal du vide, det er jo dig, der skal beslutte, og det forventer de ansatte, at du har mening om, og det er meget rart, at man så kan forberede sig på det. Men især også fordi gymnastik og atletik ligner hinanden rigtig, rigtig meget. Altså, der er jo helt vildt mange børn i det her land, der bliver hældt til gymnastik, så de kan enten lave opvisninger eller noget af det her gulvgymnastik med bolde, vi kender, eller slå værmøller og få noget kropsforståelse. Og det er jo det, der gør, at de har sådan et stort tal, store medlemstal. Og det er jo det, vi er lige så gode til i atletikken på indhold. Faktisk synes jeg, vi har en bredere appel, fordi der er meget æstetik i gymnastiksporten, ikke? Og det er også derfor, det er svært at gå helt bredt ud, fordi hvis man er konkurrerer i hvert fald, eller laver noget, så skal man gøre det i takt, eller gøre det synkront, eller gør det med strakte fødder, eller hvad ved jeg. Og der kan vi godt være lidt mere rå i det, og du skal bare løbe så hurtigt du kan, eller du skal bare kaste så langt du kan, og sådan noget, ikke? Ikke at vi ikke har æstetik i vores sport, men den har bare en bred appel, og der er ingen tvivl om, at der er kæmpe mulighed for at samarbejde med alle deres foreninger, de har over hele landet, og mange, ja, flere 100.000 medlemmer jo. De gik tilbage, de havde faktisk over 200.000 medlemmer før corona. Og det er skægt at kunne drage de der paralleller, fordi han kan jo så give noget råd og noget vejledning, hvis vi faktisk formår at bruge vores, den gode vare, vi har med bred appel til børn og unge. Det var et skægt møde. Og så har jeg haft talt med mange. Så jeg har fået talt meget mere med min bestyrelse i forhold til, hvordan vi skal samles. Folk kom jo tilbage fra sommerferie, og det var også rigtig fedt. Vi havde det første bestyrelsesmøde sidste mandag den 8. august, og der havde jeg en ambition om at have haft sådan en en-til-en med hver af dem, fordi vi skal ikke skynde os med at finde plads. Altså, vi har til de første 3 måneder her, men det var rigtig rart. Så fik jeg sådan en samtale på en time og halvanden med hver enkelt, og det var også fedt. Fordi så kommer der, når man så får sagt en idé til nogen andre, så siger de nogle idéer tilbage, og det var enormt spændende hver deres måde. Så det fik jeg gjort inden. Og så sidste mandag den 8. havde vi det første bestyrelsesmøde, hvor vi alle sammen var med, og Michael, vores sekretærsleder, jo var vært, så at sige, sammen med Simone næstformand, hun laver jo sådan ting. Så de kører ligesom mødet, der står for dagsordenen, og så hilste Frans Hammer, som er en af de to næstformand, DIF, kiggede ind, og det var sådan ret, altså lidt højtideligt. Han dukker ikke op hver gang, vi har bestyrelsesmøde, for at sige velkommen til. Man dukker faktisk op for at sige hej og velkommen, og så også at fortælle lidt om DIF, fortælle lidt om
det her samarbejde, vi har med vores, man kan roligt kalde vores hovedsponsor lige nu, ikke? Fordi de lægger jo 5 millioner i kaffe. Og han blev faktisk hængende en hel time. Altså, jeg troede, han lige ville kigge ind og sådan smutte igen 5 minutter efter, men han blev hængende en hel time, og så begyndte vi nemlig at tale om et af punkterne med vores økonomi, og en strategiaftale hen over 4 år, og nogle ting, man havde haft lidt usikkerheder på. Det kunne jeg mærke, det var meget fedt, og så holdt vi så møde, efter han var logget af, og fik, og der ligger jo så, referat kommer ud, man kan sidde og læse, men vi skal også lige i gang, og vi er vel alle sammen lidt enige om, at det fungerer sådan set fint nok at holde møder online, men vi skal være lidt mere skarpe, og vi hoppede lidt rundt i dagsordenen, så det er sådan noget, vi skal lære ny i klassen. Og så har vi også haft møde med Roster, som jo er den her stævne formidlings-app, som ikke bare er en stævne formidlings-app, det er jo også her den. Altså, den er jo opdateret så hurtigt, så man kan jo sidde som speaker et stævne og bruge den hurtigere, end resultatformidlingen er, endda til et verdensmesterskab. Fordi jeg mødte så med Jens Christensen, som er kommentator til VM, ekspertkommentator, som vi har til VM i atletik, og han havde også siddet med den Roster-app der. Og Roster er jo også et program, man kan bruge til stævne afvikling eller løbsafvikling. Vi skal faktisk helt konkret lave en aftale for de næste 3 år. Fordi så kan det fungere sådan, at Dansk Atletik køber et licens, som alle vores klubber kan benytte sig af. Hvis de har lyst til at lave et stævne, eller holder en atletikskole for børn, og gerne vil lave trekamp, alle kæmper mod hinanden, så kan det også sættes op i den. Og hvis man står og laver et løb på sit arbejde, eller i regi af et eller andet, hvor der kommer 50 deltagere, eller 2.000, det behøver kun være 50, men det kan både. Det er meget simpelt at bruge, og så vil vi gerne have det som en vi kan tilbyde. Og nu så skal vi så lave sådan en løsning med licens over de næste 3 år. Det var også skægt. Nogle super søde mennesker i Roster og Michael Sørensen, sekretærsleder, og jeg havde så et andet. Og så kan jeg jo også sige, altså i den forbindelse, så har Dansk Atletik er faktisk aktionær i Roster. Og det går egentlig mange år tilbage, fordi ophavsmanden er en gammel kending, en rigtig god ven af det, ikke? Og dengang de startede op, købte man aktier for ikke altså for 40.000 kroner. Men de er blevet en del mere værd, eller de er blevet 3 gange mere værd, tror jeg, siden det. Jeg synes, det er vigtigt, at vi ikke både vil fremme produktet og være aktionærer. Så jeg sagde lidt med det samme. Vi skal finde ud af, hvordan vi kan sælge vores aktier, sådan at vi kan putte i ren røv. Jeg kan ikke rigtig finde noget bedre udtryk, man ved godt, hvad det betyder, ikke? Fordi jeg vil enormt gerne, at klubberne får mulighed for at bruge det, og det skal jeg kunne sige med rent hjerte, så vi snakker også om, at vi kan solge de der aktier. Vi synes ikke, at vi har nogen interesse i at være både aktionær og bruger og superbruger og have support på vores kontor. Og så var det altså en heftig dag i torsdags på mit nye arbejdsliv, fordi det var så skønt at køre ud til Idrættens Hus sammen med Nikolaj Hartling, der bor lige i nærheden af mig her på Østerbro i København, og vi kørte til Idrættens Hus, hvor vi mødtes med Simone Fransen, næstformand, Thomas Christensen, som jo er økonomiansvarlig, så var Søren Sørensen, som jo også bestyrelsesmedlem med online, og så fik vi simpelthen gennemgået økonomirammen. Vi sad i sådan et møde, hvor vi bare begyndte, og jeg kan faktisk næsten ikke lide at sige det, det var faktisk ret spændende og sjovt. Men vi er så også en halv bestyrelse, som er lidt tosset med at kunne forklare det her økonomi og sammenhæng, og hvordan skal vi fremlægge budgetter og få godkendt regnskaber med rettidig omhu, og hvordan skal vi formidle det her til jer? Og det skal vi jo lægge en plan for at fremlægge den 1. oktober, når vi ses til årsmødet. Sådan, der har lyst, kan følge med i økonomien, og vi følger med i økonomien. Og det er så skægt at sidde med de andre mega kompetente mennesker. Og så gik vi direkte over til Morten Mølholm, DIFs administrerende direktør. Og der skulle vi tale om, hvordan vi starter samarbejdet med dem omkring at revidere den strategiaftale, vi har, som er
strategiaftale, som er det papir, det fundament, der beskriver, hvad skal vi levere over de næste, det bliver så 22 ud og 23, 24, 25, det er 4-årsperioder, man laver en plan for de penge, vi så får fra DIF. Og det bliver rigtig skægt. Og der havde han taget, udover at jeg havde jo så taget næsten den halve bestyrelse med, så de kunne hilse på hinanden, hvilket var en god ting. Der havde han en børn, jeg kan ikke lige huske hans efternavn, specialkonsulent, som vi skal arbejde sammen med, som er vores kontaktperson med, og chefen for deres udviklingsafdeling. De har en afdeling på nogle af 30 mennesker. En Karin, ja, du kan huske fornavnet, jeg kan tilfælde huske efternavnet. Karin Ingemann. Hun var der også, og det var jo dem, der simpelthen har stået for og skal stå for at hjælpe os med at lave den her reviderede strategiaftale. Fordi strategiaftalen, som den ligger nu, jeg kan huske sidste gang, vi mødtes, så var det lidt svært at finde den inde på hjemmesiden, og der var nogen, der fandt den og lagde den ind i chatten, men det er jo faktisk meningen, at det skal være et arbejdsredskab, hvor man kan se, hvad arbejder DAF med. Og faktisk de 17 medarbejdere, vi har, de skal også kunne se det strategipapir og se sig selv i det. Altså se, hvad er det for noget arbejde, jeg laver, og hvilket spor arbejder jeg i, og hvad er formålet, og hvad er målet, og sådan noget. Og det glæder jeg mig også. Det bliver ret sjovt sammen med Bjørn der og deres konsulenter og lave en kørselsvejledning for alle de ansatte og for os. Så skal vi vide, hvad vi skal stå på mål for, og det glæder mig helt lidt til. Fordi det bliver nogenlunde de samme overskrifter. Overskrifterne i vores strategipapir, det handler om at fremme atletikmiljøet i vores klubber, at lave gunstige rammer for at dyrke atletikløb og gang. Det handler også om at skabe nye, altså ikke events, det er jo, men altså skabe nye ting, som understøtter. Så det er både miljøer og klubber, og så er der selvfølgelig elitesporet, som er sådan lidt for sig selv, som vi også skal, revidere. Det hele skal revideres. Så det bliver sjovt at gå i gang med sammen med dem. Og der er blevet stået stilling op som elitechef. Det har jeg ikke noget med at gøre. Der er et ansættelsesudvalg bestående af vores sekretærsleder og landstrænerne og Team Danmark. Men det bliver snart, for det bliver faktisk en, der bliver ansat 1. september med start 1. oktober. Så det ser vi også frem til. Der er jo rigtig mange ting i spil. Og så gik vi fra møde med Mølholm til et møde med Vater for Livet af et projekt, der har kørt siden 2015, som er et samarbejde mellem DAF og DGI om at bevæge danskere, primært voksne danskere. Og det har været fokuseret på gang og motionsfællesskaber, og det er jo det har været et projekt over 7 år, som udløber her til nytår. Og derfor så skal vi mødes af bestyrelse, altså en styregruppe, hvor jeg så er født medlem af, med nogen fra DGI. Og så skal vi finde ud af, hvad skal der ske med bevæger for livet fremadrettet? Hvad er DAFs målsætning at arbejde med? Hvad er DGI's? Og kan vi finde noget fælles, vi så kan arbejde fremadrettet med? Og de fortalte om de resultater, de havde haft. Et mål om, at 100.000 flere var meldt ind i foreninger. De er slet ikke opnået, men de har haft nogle succeser med nogle motionsgange og motionsfællesskaber, men i og med det er med voksne, så er det jo ikke særlig mange, der har meldt sig ind i foreningerne. Men det tager vi frem til, det skal vi også medie september mødes med igen. Så har jeg mødtes med trænerforeningen, som er sådan en forening af et par ældre akademiske trænere. Jens B. Christensen, som før omtalte ekspertkommentator, har i gang sat for nogle år tilbage, desværre sådan lige ind i corona, som har et formål med at samle trænere, men især elitetrænere, altså at have fokus på talent, elite og hvordan videnskabelige undersøgelser kan understøtte og udvikle vores trænerkapacitet. Og det kan være, det er også et spændende, altså det er en spændende gruppe, de har et skarpt formål, og vi startede så i dialog. Så i går og i dag, så har jeg været glad, gået rundt glad over på Østerbro Stadion, og fået åbnet det, og været lidt speaker, og set en masse, altså den danske mester i mange kampe. Fik jeg ikke set noget kroget, for jeg gik tidligere på eftermiddagen. Men det har været et fantastisk stævne på Østerbro Stadion, hvor det er mange kampe, som jo
For mig er det ultimative, det gode symbol på alsidigheden, som atletikken kan, og som vi meget gerne vil have mere. Så det er, og så er der et enkelt, man kan måske kalde det et hængeparti, for det er også noget, jeg nævnte på sidste kontortid, netop det her, at vi har fem af vores medarbejdere på kontoret i Brøndby, de er ansat i skole-OL. Altså det er den her projektgruppe, så at sige, for det er faktisk, jeg er fem ansat, den ene er så ansat 50-50 på skole-OL eller i DAFs egentlige atletikadministration, og der er en, der er ansat 80-20% i skole-OL eller 20% i roster, som jeg nævnte før. Så, og det er blevet aftalt, at de flytter til DIFs sekretariat, og det er der flere, som har en, altså, som har indvendinger imod. Og det er måske naturligt nok, for man har et velfungerende stævne, som man gerne vil udvikle på. Og det er rigtig vigtigt for mig at i den forbindelse sige, dels så vil Danmarks Idrætsforbund meget gerne tage skole-OL. Det er blevet 10. Det er ikke kun atletik, det er født i atletikken, men nu er det 10 idrætsgrene. Selvom atletik er en stor del af det, så er det 10 idrætsgrene. Det vil sige, det er 10 specialforbund, der samarbejder. Så det er tværidrætsligt samarbejde. Og det er vokset lidt ud over atletikforbundet. Og så synes jeg, at vi kommer til at skabe nye guldæg og få nye idéer. Og så jeg er ikke bange for det. Og når så både teamet selv og Danmarks Idrætsforbund ønsker, at den gruppe mennesker flytter over i DIFs, altså i DIF regi, så synes jeg ikke, arbejder særlig godt og med strømmen, hvis jeg sidder og insisterer på, at de skal blive. Jeg vil meget hellere arbejde for at introducere nye ting, der kan blive vores, altså, vores opfindelser, ligesom skole-OL har været. Og det ved jeg også, der er på vej. Så, og det, men det ved jeg, det kommer jeg til at diskutere med rigtig mange mennesker, eller vi gør, fordi at folk har nok set skole-OL som noget, der skulle blive i atletikregi. Det er også vigtigt at understrege, at den, skole-OL jo ikke bliver afviklet uden atletikklubberne, og jeg som formand inde kan jo bare synes, at uanset hvad, hvis det kommer vores klubber til gavn, det er faktisk lidt ligegyldigt, om sekretariatet sidder det ene eller det andet rum i idrættens hus. Vi har jo et kæmpe samarbejde med DIF, og så er der fem medarbejdere, hvor nu er der gået en proces i gang med at finde ud af, hvordan og hvornår det rykker. Men det er naturligt, hvis det foregår her i løbet af efteråret, ganske enkelt, fordi der er en finale næste år i maj, som skal planlægges, og så kan man starte op sammen et sted. Og så skal vi jo sådan set bare i gåsøjne finde ud af, hvem er det så, der skal sidde i Brøndby, og hvor er der plads? Jeg vil gerne to deltidsstillinger, der er kombineret ansættelse, skal vi finde ud af, og så skal vi finde ud af, hvad sker der med bevæger for livet hen over vinteren. Og så der er simpelthen så mange spor i spil, og det er enormt spændende. Og ja, stadigvæk skide sjovt. Så og sådan set de to uger, kæft, der egentlig sket meget. Det er godt, jeg har min kalender, så jeg kan se. At det var ikke, jo, det var måske, det var lige 20 minutters intro. Godt, søde mennesker, hvem har noget at kommentere eller spørge om? Borte? Yes, så kan jeg lige starte her. Jeg synes, det er super fint, alt det, der er sket i forhold til DIF, for det vigtigste er også, at de faktisk byder jer som bestyrelse rigtig godt velkommen og byder op til samarbejde. Altså det er jo alt afgørende i alt det her. Lige i forhold til regnskab og årsmøde, sådan noget, det vil stadigvæk DIF, der sidder lidt med den del, og det vil også dem, der kan assistere med i forhold til at fremlægge opsætning af regnskab og alt det her, for den ligger vel over i deres administration og lave det endelige regnskab og gennemgå med revisor og alt det her. Gør vi det selv? Det bliver vel bogført over i DIF, eller hvad? Det bliver bogført, jamen altså, vi har jo det hele, det bliver bogført, det bliver, ja, det rigtigt bliver jo godkendt, så at sige, ikke? Og det var nok derfor, ja, det hørte jeg også, at det havde været lidt svært, fordi når man er vant til, at man har et årsmøde i oktober, så der DIFs revisorer, det har du ret i, de skulle jo pludselig spille midt om sommeren, der, da mine forgængere, de ville gå af, og så skulle det godkendes inden, så det er rigtigt, det skal godkendes, men vi har jo, det vi talte om, vi har så meget brug for, det er en meget mere enkel måde at stille det op på.
sådan at, altså mere gennemskuelig, og det her, hvor at vi under mødet fandt ud af, at det ville give rigtig god mening, hvis vi simpelthen brugte strategiaftalen. Fordi som vi ser ud nu, nu er der fire spor, det er ikke sikkert, at det bliver med fire spor, men man kan simpelthen måske se de forskellige spor i en kontoplan næsten, ikke? Eller hvis nu kontoplanen er det der udvidede lag, man kan klikke på, og så folder det sig ud, så at sige, et eller andet Excel-agtigt. De elsker jo Excel-agtigt, det er økonomifolk, ikke? Men hvis man rent faktisk har sådan et overblik, som faktisk er genkendeligt med strategiaftalen, det er sådan noget, vi snakkede om, vi synes ville være herligt. Men det er jo vores ansvar at lave en eller anden format, som både altså selv dem, der står for under, altså delregnskaber, kan gennemskue, ikke? Og man skal helst ikke være revisor eller økonomiuddannet for at kunne følge med i sådan noget, synes jeg. Det er bare har været lidt sat op og sådan noget. Og det er Michael jo super flot i gang med. Altså, det er ret sjovt at også få, og det er så også fordi jeg sidder og siger til ham, at altså, jo, han graver det hele igennem, og ham og Søren især, de har Simon og Thomas også, og de andre, ikke? Men vi vil i hvert fald gerne være så på forkant med det, så det bliver meget simpelt for at forstå. Ja. Det er rigtigt. Og deres penge. Og men det er jo det, altså en hver udefra skal jo netop kunne gennemskue, hvad der er op og ned i det her regnskab, så super fint. Alle klubformænd, altså ikke fordi, men jeg tænker tit på klubformændene, fordi det er ikke en eller anden menig træner, eller sådan noget, det forventer man ikke, men det skal være sådan, at hver eneste klubformand kan se, og så kan gennemskue det uden mega mange spørgsmål. Ikke? Ja. Så lige i forhold til Team Danmark, er der også dialog i gang med dem? Fordi nu beretter du også lige i forhold til DGI og BVD for livet, men hvad med Team Danmark? Jeg har ikke mødt nogen af dem endnu i det her, i den her proces. Der er jo, ja, det er der jo, fordi der sidder en Team Danmark i det ansættelsesudvalg, men det er jo så henholdsvis Mikkel Larsen, Carsten Bumme og Michael, mener jeg, er der er fire i det ansættelsesudvalg. Det må jeg ikke hænge sig op på, men der er et ansættelsesudvalg, hvor Team Danmark også er med. Og det er simpelthen ude i, altså det er ikke periferien forstået på den måde, men det har bare været andre ting, har jeg kunne tage fat i upfront, fordi det er mit hovedansvarsområde. Ja. Ansættelsen af den nye elitechef er ikke noget, jeg er direkte involveret i, og derfor så har jeg simpelthen, jeg kom hjem fra ferie der, startede med stort set med kontortid her med jer for 2 uger siden. Jeg ved, at Michael er på det, og jeg skal møde alle de der mennesker jo, altså, når var nok i virkeligheden sidste uge, folk sådan for alvor vendte tilbage fra sommerferie. Ja. En sidste ting, jeg også lige lavede noget på, det bevæger for livet der, fordi jeg synes, der er lidt forvirring i forhold til, kører den ikke til 25, og jeg synes, man hører nu, at den netop skal pågå den her diskussion, om det skal stoppes nu, eller hvad lige op og ned i det? Kører til 25? Jamen, strategien var jo i sin tid frem til 25, så vidt jeg husker. Har de så revideret den siden, fordi alle har da sagt, at det udløber til nytår? Ja, jamen det er også... Det udløber med udgangen af 22, ja. Så okay. Det er der så lige... Hej, Vibeke. Hej. Vibeke, det vil være dejligt, hvis du vil skrive, hvilken klub du tilhører, sådan at... Hvis nu vi var flere, vi måske overskue en anden, men også folk, der logger på, hvis det er. Det er fra Blåstrøløvene. Jeg er bare med lige på en lytter. Jamen, du er så velkommen, og lytter er mega fint, men jeg hænger mig bare lidt i det. Jeg vil enormt gerne. Så tror jeg lige, at gøre sådan her, bare fordi lærer også hinanden at kende af det her. Ja, det er rigtigt. Og så skriver jeg ikke Blåstrøløvene løberne, som mange ellers. Ja, løverne. Blåstrøløverne. Ja. Så det er meget rart. Det er faktisk også meget rart at vide, hvad der er for nogle klubber, der bliver der dukker op til det her repræsenteret. Fedt, velkommen til. Tak skal du have. Og det var de ting. Jeg skal ikke fordi jeg skal tage. Det hedder så bare, at de to der er ansat lige nu, altså deres ansættelse udløber. Udløber. Okay. Og vi skal simpelthen have lavet nye planer, altså både store planer med, hvad skal der ske med Bevæger for livet. Ja. Version 2.0, for de har lavet altså rigtig mange erfaringer med det her med hej Jørgen. Jeg har gjort så rigtig mange erfaringer med det her med at få gangmiljøer udbredt i Danmark, men slet ikke så succesfuldt, som de havde håbet på. Nej. Til gengæld har de fundet ud af, jeg ved ikke om nogen af jer har været med til strandoprydning. Det er jo sådan et familieprojekt, som er noget, der er født af det. Altså at man jo har lavet
oprydning af skrald på stranden, og det er også bare så meget op i tiden, ikke? Som jeg sagde til ham, det er også helt genialt, at man kan få sine teenagebørn med ud og vandre en hel dag, fordi man går og samler skrald på stranden, ikke? Og det er nok en ting, de gerne vil fortsætte med, fordi de er... Hej Jørgen, det er lige før, jeg tror, du sidder i en klubtrøje, gør du ikke? Jo, jeg kommer jo fra DM mange kamp. Du har lige... Hvordan gik det? Jamen, ved du hvad, vi mødtes sgu da lige uden for dig. Det er godt for dig. Ja. Men tit til jeg søndag aften, så kommer der andre ting ind over, så jeg har tænkt på at være medfører. Ja. Fedt. Det er jo Slagelse Atletik. Altså, hvorfor hedder det ikke... Er det bare mig, hedder det ikke AK Delta? Eller er det en anden? Det hedder Delta. Slagelse Atletik Delta, eller også, ja. Og det er den samme. Det er ikke fordi AK Delta... Nej, det er en anden klub. Delta. Godt. Og tit bliver bare brugt under Delta. Okay. Så gør vi sådan her. Altså. Når nu man har sådan noget her, så jeg omdøber lige, så kan man se Slagelse Atletik. Er du tilfreds med weekendens resultat? Har jeg altså sådan, jeg havde ikke de helt store sådan sat mig rigtig op, og det kunne sådan lige mærkes, at resultatet hele vejen blev lige under kanten. Okay. Og jeg ærger mig til sidst, havde jeg vidst, hvordan det var, så jeg løbet et sekund hurtigere på den der 1500, så der kom op på 6000 point, ikke? Og sådan så Ole havde slået mig med mindre end et minut. Men altså, det var små ting, ikke? Altså, det var VM, der var det store. Ja. Den her sæson. Det var en fed stævne dag i dag, synes jeg. Ja, ja. Lige lidt varme, ikke? Men, det var det godt nok. Men jeg var fedt, de havde sat alle de der telte op, så man I kunne sidde i skyggen. Og... Ja. Det var fedt. Ja, det var vigtigt. Det var vigtigt. Ja, det var. Ja, det var. Jamen, Bull, er der nogle andre spørgsmål eller kommentarer? Ja, jo, altså ja. Det jeg sådan egentlig ville på for, det er, at i Slagelse, der har der været et initiativ om at få ukrainer integreret i sports, i foreninger osv. Nu bor de ikke så i selv, ukrainerne, de bor ikke i selve Slagelse, men et stykke væk. Så vi har ikke fået nogen til atletikken, men jeg tænkte, at der andre steder i landet faktisk er et potentiale der, som altså hvis der kunne laves en eller anden type velkomstmateriale, som var tosproget og dække noget ukrainer og altså måske henvise til sådan noget som Sergej Bubka og den slags ting, ikke? Så de lige bliver opmærksom på, hvad atletik egentlig er for noget. Fordi en del af dem bliver vel boende, og der er jo en del børn iblandt. Ja, der er. Jamen, ved du det? Fordi det, jeg har hørt mest om, det er, at mange er jo rejst hjem igen. Ja, altså, der er en del, der er rejst hjem igen, men ja. Altså, så store tal er det heller ikke. Nej. Altså, det jeg har hørt, men jeg har ikke fulgt særlig meget op på det her hen over sommeren, hvor mange det egentlig er, der er tilbage. Ja. Men det kunne man altså måske fra DAF lige høre, Indrigsministeriet eller et eller andet om, hvordan det er, og om der findes nogle almene initiativer, også via måske Dansk Idrætsforbund. Altså i Slagelse, faktisk... der tilbyder man gratis medlemskab i klubberne, ja. Inklusive noget klubtøj. Ja, ved du hvad, Danmarks Idrætsforbund har et projekt, de kalder Get to Sport, som er ret stort, som handler om at integrere, altså det handler en del om indvandrergrupper, som jo er underrepræsenteret i atletik, og som du siger, det kan jo godt være den her imødekommenhed, men så rammer den heller ikke grupper af ukrainske flygtninge, men så er der mere en tradition for, at man spiller fodbold i nogle forskellige, nogle miljøer, ikke? Og Danmarks Idrætsforbund har i gang sat et ret stort projekt, de kalder Get to Sport, som er, som netop er myndet på de her, altså de kan jo godt være store, de her altså minoritetsgrupper, ikke? Eller, jeg tror, jeg skal prøve at tjekke med dem, hvad de må have tænkt noget med alle de
mange tusind ukrainere, der kom i vinter. Det var en god pointe. Tak for det. Jeg tror også, der er nogle puljer at søge i DIF i forhold til, når man nu giver gratis medlemskab. Og jeg tror, at DGI de gør nogenlunde det samme. Ja. Vi havde også lige til at starte med en dialog med Dansk Flygtningehjælp i forhold til bare at ligesom at sige, at hvis de havde nogen henvendelse, så var vi i hvert fald åbne som klub, ja, for at de kunne vise nogen vores vej. Og vi, ja, har fået nogle stykker ind. Ja, okay. Jamen det er rigtig, der er nemlig puljer, men det der Get to Sport, det er faktisk nogle midler, altså, som man netop, hvis man har sådan noget, så det var da sjovt. Godt input. Men i den forbindelse har jeg lyst til at nævne, det glemte jeg faktisk, at vi også står i. Jeg havde et næste aften, der tog jeg ud på Amager, eller på Tornby Stadion i Amager AC, fordi dagen efter jeg blev valgt som formand, så fik jeg den sødeste mail fra Hussein Ali. Hussein Ali, han er 17 år, han er ungdomstræner ude i Amager AC. Han har gået til atletik, siden han var 9 år gammel. Og han er et helt fantastisk symbol, pudsigt nok, det, som jeg synes er allervigtigst med vores kommende strategiaftale, det er nemlig at løfte de klubmiljøer, hvor man har et potentiale for at have en masse ungdomstrænergrupper, er netop med hjælp fra 14, 15, 16, 17, 18-årige, måske nogle ældre, men netop de her, som langt hen ad vejen er frivillige trænere, fordi mange klubber kan godt lide at bruge nogle midler på deres træning, typisk er det godtgørelse, eller man dækker nogen, men hvor vi faktisk skal forsøge at altså sådan opgradere. Det var så skægt at sidde og snakke med Hussein Ali, og hende han træner sammen med, det så Amager AC's forperson, Kate, hun kalder os Kate Ladefod, og hun er ny forperson, kalder hun sig, og vi vil nemlig også gerne, det er en relativt velhavende klub, som gerne vil løfte klubbens træningsmiljø på ungdomssiden. Så det var bare, og det var rigtig skægt. Der var 4 træningsgrupper i gang der tirsdag aften ude på Tornby Stadion, sådan flot op. Så vi har spurgt, hvad de synes var vigtigst i forhold til at vækste de mindre klubber, fordi det er sådan ret indiskutabelt, at der er mange mindre klubber, der er blevet ud af, dels at man ikke har opprioriteret ungdomstrænerarbejdet eller træneruddannelserne de sidste, altså faktisk 5-10 år, men der er også et potentiale, fordi børnene laver måske skoleatletik, eller altså det var egentlig også et skægt. Og han sagde nemlig selv, for at vende tilbage til det med indvandrergrupper, der er meget få. Han er kurder og taler iransk og kurdisk, og men har boet i Danmark hele sit liv. Men han, som jeg siger, der er bare ikke særlig mange. Så han vil gerne være sådan en foregangsperson på at få flere af sine venner ind. Han siger, at de spiller bare fodbold alle sammen. De forstår ikke det. De skulle bare vide det fantastiske fællesskab, vi har i atletikken, og hvor meget man kan formes som mennesker og få glæde i hverdagen. Og sådan. Han er simpelthen sådan en god ambassadør for atletikken. Så de kommer med til årsmøde 1. oktober i Nyborg, og skal være lidt sådan en, man kan spørge om ting. Jeg kan spørge om ting, fordi det der er en god idé. For hvis de synes, det er en god idé ude i Amager AC, så er jeg sikker på, at de også synes, det er en god idé i Korsør og Esbjerg og Viborg og alle mulige andre klubber, der er startet op igen, ligesom Amager AC er. Så godt, at der er andre, der har noget. Ja, jeg skal garantere at trykke på en eller anden knap, men hvis I kan høre mig, så kører jeg bare videre. Det går meget fint igennem, hvis Christian. Rigtig fint. Vi har holdt en syrisk OL-deltager i 100 timer hæk, som er hæktræner. Og det er rigtigt. Min kone er noget involveret i arbejdet med ukrainerne i Gentofte Kommune. Og det er også hendes indtryk, at de egentlig er ret godt selvhjulpen. Men det er klart, at vi skal blive ved med at agitere for, at der er en sportsgren, som kunne være interesse for dem. Og det samme gælder også op i Rudersdal Kommune. Man kan godt kontakte kommunerne, de er positive for at have en eller anden formidlende funktion. Ja. Jeg har også været på Østerbro i går i dag, og er rød i knoppen, det er solen, ikke fordi jeg synes, der var noget at være flov over. Tværtimod, det er meget, meget fint, det der er sket. Der var god stemning. Tak for fin introduktion i går af Mangkamps værdi, Christina, og i dag også en opsummering.
Tak. Det er også et glimrende forum for at snakke sammen om det, vi alle sammen går og gerne vil have, og på hvilken måde. Og jeg synes også, der blæser nye og positive vinde efter den 3. juli. Så vi skal nok begynde at ikke bare være enige i en hel masse tanker, men også prøve at blive konkrete om det, vi snakker meget om, nemlig talentfinding. Vi skal ikke ud og tvinge alle til at lave mangekamp, men vi kunne lave noget generelt alsidig opstart, og vi fokuserer første omgang nogle af os på Sjælland og på 13 til 14, 15, måske 16 år. Og så give den der brede indkøring, og så synger vi jo vores sædvanlige sang om senspecialisering. Det skal køre sammen med nogle træneruddannelser, vi har nogle tanker om sidemandsoplæring, og nu bytter jeg rundt på rækkefølgen, fordi vi har også gået og synes, det har vi alle sammen, og vi er alle skyldige, at skole-OL har vi ikke været gode nok til at lave opfølgning på. Det er jo der, vi er. Det er jo der, der kommer 14-årige pige, som lige altså skal slutte færdig med de andre i rækken, og så går hun ud og springer 4-22, og det skulle jo ikke gå upåtalt hen. Altså. Nej. Så det skal vi have systematiseret, og så skal vi i gang, og nu ligger der, vi skal lige have hvad hedder det, østdanske, og der er sikkert også vestdanske, og det er der også, så det er uoverstået, og så må vi i gang med at blive konkrete og få planlagt nogle. Det er ikke sikkert, det skal være en helt stor model i første omgang, men nogle konkrete træningssamlinger. Og så, vi kender hinanden, altså træner, leder, kender hinanden. Vi skal bare lige have noget konkret, for alle har forfærdeligt travlt, og så kan selv pensionister forhåbentlig have en ordentlig del sammenhæng. Ja, så, ja, ja. Opløftet efter weekenden. Ja. Tak. Jamen, det var, som du også skrev, Jørgen, det var mulighed for mange gode snakke i weekenden, fordi der var mange til stede, og især det, Niels Christian påpeger med træningssamlinger, altså inkludere mange og fokusere på den alsidige træning, og det var faktisk Anders Koldstrup, min gode bestyrelseskollega, som jeg har talt med flere gange, mødt virtuelt, og nu fik mulighed for at sludre med her hele weekenden, som er træner i Haderslev og medlem af bestyrelsen også. Og vi kommer helt sikkert til at følge den op, og det med, at DAF står for nogle træningssamlinger hver kvartal, som har fokus på alsidigheden og bredde, og det kan være jo både oplæg og konkret træning, og simpelthen, så vi skal være helt konkrete. Vi har allerede talt med Morten Nielsen, og så kan det foregå i Odense, hvor de har alle faciliteter og gode ressourcer til at fyre det af 4 gange over det næste år, allerede her fra Ultimo 22. Så det er fuldstændig, som du siger, Niels Christian, det er altså tid til at handle. Vi ved alle sammen, hvad det er, vi gerne vil at have, og nu skal der findes nogle datoer og inviteres til nogle træningssamlinger, hvor man kan både mødes i social sammenhæng og blive udfordret lidt i sin træning, hvordan man laver den, og se, hvad de andre laver. Og sådan. Det glæder vi os helt vildt til. Og det er, ja, det er der både vilje og momentum for, synes jeg. Ja. Udmærket. Men der er ikke nogen grund til at kontortid. Jeps. Du har rakt hånden op der, Jørgen, igen. Ja. Fordi det minder mig om, at de sidste 2 år har været en sommerweekend for Masters i Åbenrå, hvor man har en slags stævne, sådan meget uformelt, hvor man lærer nye folk. Sidste år, hvor jeg var med, der var sådan lidt træning for alle nybegyndere, også i hammerkast. Og så er der et emne med nogle oplæg, og i år der var titlen for hele den der mastersamling, men vinder ikke medaljer i cold room, altså sådan gående på, hvordan forbereder man sig til stævner, og forholder sig med opvarmning og forberedelse i det hele taget til stævner. Altså hvis man, det kunne jeg godt forestille, man kunne lave sådan, altså fordi det, at der er begge dele med, tror jeg lokker en gruppe folk der, som meget gerne vil komme sådan til et eller andet konkret, ikke? Jo. Hvor det er vigtigt, at der både er, kan man sige,
blandt de yngre, der skal man jo så også lige have lidt trænerkapacitet med. Og de vil jo typisk komme, når deres unge også deltager i en anden aktivitet. Lige præcis. Jamen lige præcis, og det vil da være enormt værdifuldt. Altså det vil bare være skægt at have flere forskellige spor. Man kan sige, at hvis master så vil lægge deres weekend, det giver jo ligesom god mening at være med til den her alsidige træningsweekend, som fokuserer på alsidighed. Altså ikke nødvendigvis i mange kampsregi, men fordi det er så endetegnende, at vi favner en alsidighed. Vi har løb, spring og kast, eller vi har motionsløb og baneatletik og gang. Altså vi hele tiden, vi favner over så mange, men vi kan få så meget momentum, og vi er jo, så havde trænerforeningen holdt en konference, hvor der var 30 deltagere, eller 20 deltagere, men 30 mennesker, der var jo arrangør og sådan noget, og så har I nogle mastersamlinger, eller så er der træningssamlinger med 30-40 mennesker, man kan jo godt være 100 eller 150. Når man endelig er samlet, så er det jo bare nærmest mere omkostningseffektivt at bruge de anlæg, og så lave parallelsessioner, du ved, som du siger, oplæg og nogle forskellige ting, og så træne fælles, ikke? Det er jo skægt, altså. Stadion med et par hundrede mennesker på, det er jo bare mundt, ikke? Altså. Så det arbejder vi på, ultimo oktober, første gang, så vi, men altså, vi er jo trådt i arbejdstøjet, kan man sige. Vi kan lige så godt fyre det af. Ja. Altiders. Det er en kommentar. Nå ja, det var det, du skrev. Jeg prøver lige at se. Jeg er ikke fordi, jeg er bange for, at jeg mister noget i chat. Okay, men hvis det ikke var andet, skal vi så ikke sige, at det var det for i dag? Så er der kontortid igen om 14 dage. Og jeg husker lige at slå det op et par dage før. Sådan. Kom ansigt på. Tak for det. Ja, så kan jeg jo altid sige pænt farvel, ikke? Jo, ærligt, ja. Og så kan jeg da lige sige, at vi har jo DMU Øst næste weekend, du er på Ballerup Atletikklub. Ja. Og weekenden efter er der jo DM for Masters, så der er I jo selvfølgelig velkommen, også fra bestyrelsen, og ja, alle andre er selvfølgelig også, ikke? Men der kan man i hvert fald komme ud og sige hej, og jeg tænker, der kommer en del fra klubberne, man kunne hilse på. Ja, ved du hvad, nu er jeg jo helt ublu, så er jeg alene mor. Og det gør jo, at de ting, der bliver lagt denne her weekend, der er jeg ubetinget til stede. Så jeg har allerede i kalenderen, at jeg skal til DM Masters om 14 dage. Men det indebærer jo så også, at jeg er sammen med de tre næst vigtigste mennesker i mit liv. Det er mine tre børn, som jeg er sammen med næste weekend. Men jeg skal det være. Ja, ikke også? Og derfor, ja. Men det er helt, helt indiskutabelt, at der vil dukke nogen op til de andre mesterskaber. Det er i hvert fald sådan noget, vi skal have ind igen, at komme ud og kigge, stikke en finger i jorden. Og det heldige er jo, at Søren Spejt Sørensen, som sidder med hovedet inde i en computer hele dagen, som i dag og i går, og laver resultatformidling, han også sidder i bestyrelsen, så man kan jo, ligesom jeg gjorde i dag, eller i går, så var jeg stævnespeaker et par timer, og så tog jeg en anden jakke på og kiggede ned og var var repræsentant og bød velkommen, ikke? Så der har vi, ja. Der har vi flere roller i den nye bestyrelse. Så jeg tjekker lige med Søren eller om nogle af de andre. Det kunne sagtens tænke, at Simone kiggede ud næste weekend. Så. Mansur, du har rakt hånden op. Undskyld, var du færdig, Jesper? Ja, jeg var. Okay. Herlig, som du kender. Jeg skal være afklaret ikke med, hvor hun kommer ned. Det skal jeg. Og men ved du hvad, det giver rigtig god mening. 6. september, der skal jeg til, der skal jeg være sammen med alle de DAF-ansatte. Michael, sekretariatsleder, har lavet sådan en medarbejderdag. Og straks efter det, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, men jeg skriver lige til dig og Anders, og så kan vi lige så godt få et møde i kalenderen i den tirsdag. Så tænker jeg, at fordi så skal I også høre om det, fordi 1. oktober, der vil vi meget gerne kunne fremlægge det på årsmødet og få feedback fra årsmødet på den strategiaftale, vi regner med skal være færdig i december måned, skal den ligge klar til ligesom brug mellem os og DIF.
Og der skal stå et eller andet med Parasport Danmark, ikke også? Så men den må vi tage efter 6. september er en rigtig god. Så der går lige, altså der er lige 3 uger til, det giver mening, men det er mest for at have noget med til jer. Det skriver jeg lige til dig, Anna. Altid. Men så er vi nogle stykker, der ses om 2 uger til DM Masters. Helt sikkert. Helt sikkert. Og tak for jeres tid og jeres gode spørgsmål. Og jeres engagement i øvrigt. Og hører vi dem, der siger, at I, hvordan er det, så hvorfor kan de ikke lade sig gøre, og hvad er det nu, og hvad sker der i dag? Så er det den 28. i 8. kl. 20, at man kan møde og sige frem, hvad man har på hjertet. Præcis. Om 14 dage igen, kl. 20. Ja. Det er godt. Vi ses. Ha' en god aften.